det er noget fascinerende med at beskæftige sig med dødende hoved eller med skelet. Fordi nu, lige så sådan, at du fjerner kødet, så er de ens. Det kunne være, at det var to mænd eller to kvinder. Vi er ligeglade, fordi det ser vi ikke. Så det bliver bare til ren kærlighed, kan man sige. Jeg vil have lavet en udstilling med en kvinde, som skal dø. Og det vil jeg gerne have haft hende her. Og give hende aktiv dødshjælp i det her galleri som udstilling. Men galleri siger nej tak, desværre. Fordi jeg ved, at jeg skal snart gå væk, så prøver jeg at gøre ting, som jeg har ikke gjort før. Rejser meget mere, arbejder mere intens og beskæftiger mig meget med kærlighed og elsker at dykke sex. Fordi det ved jeg ikke indtil hvornår, kan jeg få stive pik uden hjælpemidler. Den der, de stedeværelse i døden foran os, gør os, i hvert fald gør med mig, at jeg bliver mere afklare om, at ting snart er forbi, og derfor bruger jeg at benytte mig den tid, jeg har tilbage, på en positiv og på en ordentlig måde.